det er i hvert fald ikke en klogt. Hun skal straffes. Det er straf nok, Tube. Tube, prøv Der lige er at slet stoppe. ikke noget derinde. Tube, prøv lige at stoppe og se, hvad du har på din arm. Du skal straffes. Og hvad er det, du har i håret, mand? Nej, nu låste jeg den, mand. Og godt nok, den filmer stadigvæk. Jeg er i gang. Hold da. Han bider! Der er gay porno. Straffes nu. Rigtig hårdt. Så kommer Asger og gerne vil være med. Okay, nu får du også tæsk. Hop af med det, jeg har 2 på gribet. Hop af med det. Så er det Simon, der er inde under bladene der. Hold væk. Og så kommer Asger, som der er ved at blive fanget, men han slap desværre væk. Og nu kommer Tove og vil give mig ind på hovedet, men han tager ham der ind på hovedet. Du skal straffes. Nej, du har fucking straffet mig. Asger skal straffes. Du skal straffes. Hold dig væk fra mig. Der har vi Asger, som der løber sin vej igennem en kæmpe bakkenbuks. Vi går tilbage. Tove fjerner din fede krop, man kan ikke se. Jeg skal prøve at gemme sig i containeren der. Men det går vist ikke for godt, han har lige dukket sig. Du Tube. skal straffes. Nej, hun skal ikke straffes. Vi er filmholdet her. Du skal ligge ned. Du skal ligge ned. Vi kan filme i lang tid, men vi kan filme lige indtil den der viser den er slut. Asger. Næsten, ja. Du skal straffes. Nej, hun skal ikke straffes. Hvis Asger ikke kommer, skal hun straffes. Nej, så straffer du ham. Nej. Hallo, den tøs-tube. Hvis han ikke kommer, skal han... Kun straffes. Ja, skal det gå over din kæreste, hvis du ikke kommer? Ja. Det siger han! Så en kæreste har jeg ikke fundet mig i, mand. Nu kommer du. Hold kæft, en dårlig kæreste, mand. Det må jeg sgu sige. Han er der. Nej, Asger, hvad fanden er det for en dårlig kæreste, du er, men du skulle ikke engang din egen kæreste. Kom her, du skal straffes. Asger, han Hvad så, Marken? Du skal straffes. Wow, jeg skal ikke noget med dig indtil videre. Nu. Så det lille med til at straffe, det må jeg komme baglæg. Min fuck. Jump. Min bukser. Jump. Ja, de er pæne. Jeg kan Hold det. Ja, jeg skal. Okay, jeg skal være boldstart her. Og nu ser vi Daniel, som ihærdigt prøver at blande sig. Ja, nu er det ikke sjovt, nu retter vi. Nu var kameraet igen, det var ikke sjovt. Mussemand. Skal han ikke straffes mere? Det skulle da nederen. Nå. Så går vi videre til ham her. Hvad hedder du? Hvor bor du? Hvor er din mor? Hvem skal straffes? Skal jeg straffes? Jeg holder kameraet, Skal jeg straffes? Nej, det tror jeg ikke. Godt så. Nej, hold dig væk. Hold dig væk fra mig, jeg skal ikke straffes. Simon, du må godt give ham nogen på hovedet. Nej. Jeg skal ikke straffes. Jeg skal prøve at slippe væk. Og Asger skriger sådan en gris. Du skal straffes. Asger, er du blevet en kælling? Du skal straffes. Nej, hun skal ikke straffes. Asger. Prøv at se, hvad han prøver at kaste efter dig. Han prøver at kaste en dåse efter dig. Ja.